Kør. God aften. Det er nu endnu en gang til Super Fancy Show. Woohoo! Og i dag har vi så en dommer med os. Hvad var det? Gå lige ud og tjek Carsten. Det er dommeren. Kom herhen, dommer. Kom. Det er herinde. Slap for helvede mig! Hvad så, dommer? Dag! Dags. Ja. Fejlplacering! Anden bane! Skal jeg stå på klokken? Flot. Fejlplacering er dig, du skulle have sagt, inden jeg kommer ind, mand! Nå, skal ikke nogen Det er mit studie, det synes jeg ikke. Kan du ikke sige fejl? Det er gul! Det er gul! Gul, kom! Nej, det... Første advarsel! Ikke så nej! Ikke så nej! Ej, okay. Så snart vi... Lad den hjælpe altså. Jamen, hvad er det så med dig?